Goddag alle sammen, og velkommen til. Det er en Q&A med spørgsmål fra Instagram. I baggrunden kommer bare til at køre en lille smule træning. Det er noget brysttræning, noget skuldertræning, noget rygtræning, tror jeg. Det er så fint. Hvis der er en lille smule rumklang, så er det fordi, jeg sidder i vores stue lige nu. Der er en lille smule mere rumklang, der hvor jeg normalt sidder, men vi håber ikke, det bliver et problem. Det kommer til at være sådan lidt af hvert spørgsmål her. Der er både lidt personligt, der er lidt sådan om Mr. Olympia, der er lidt om træning, der er lidt om kost. Der er sådan lidt om det hele, så jeg tænker bare, at vi hopper direkte ind i det med det første spørgsmål fra Mikkel_H_B. Og han skriver tanker om Dexter Jackson til Olympia. Dexter Jackson er for dem, der ikke kender ham, nok en af de mest vindende bodybuildere nogensinde. Han har næsten vundet alt, hvad der er at vinde. Hvis Olympia, Arnold Classic, New York Pro, alt sammen. Han har næsten vundet alt, og han er en machine. Han er sindssyg. Jeg er stor fan af hans fysik, fordi han er ikke sådan kæmpe stor. Nu skal jeg lige til at sige, at jeg minder lidt om ham. Det var måske meget galt sagt. Men det der med, at han er absolut ikke den største på scenen, men kan alligevel klare sig så sindssygt godt hver eneste år. Det synes jeg er super fedt. Så kan man sige, min tanke om ham, han kommer ikke til at vinde. Det er fordi Fed Heath vinder. Men han kommer nok i noget, der vil ligne top 4, hvis han er uheldig top 5. Hvis der har jeg lyst til at se min Mr. Olympia Predictions, eventuelt top 10 eller sådan noget, så kan jeg se, hvor tæt på jeg kan komme. Siger du det, skriv en kommentar. Men ja, jeg tror ikke, han kommer til at klare sig meget bedre end nogle af de andre år, da rigtig mange af hans, man kan sige, konkurrenter virkelig har steppet deres game op i år. Og så bare bliver ved at blive en af de lidt ældre på scenen. Jeg har det lidt sådan, at på et eller andet tidspunkt, når han kommer ud af top 6 i Mr. Olympia, så tror jeg, han retirer. Men indtil videre, når han er i top 6, så tror jeg, han bliver en og giver den lige så meget gas, som han altid har. Det næste spørgsmål, det kommer fra Ween1977. Jeg håber, jeg udtaler det rigtigt. Og han stiller spørgsmålet. Når man bulker, kan man så godt spise ekstra meget i weekenden og mindre i hverdagen? Og jo, det kan man godt. Altså selve det at spise og det at køre sin kost. Hvis man kigger på det på en flexible dieting perspektiv, kigger man på kalorier fordelt på en hel uge. Så hvis du over en hel uge, nu tager vi godt nok et, måske du skal have 3000 kalorier i gennemsnit for at bulke måske 200 kalorier overskud, så skal du over en hel uge have 21.000 kalorier. Så på en hel uge spiser du i alt 21.000 kalorier, hvis du spiser helt præcis til kalorien. Det er måske ikke helt muligt, men det er bare lige for et lidt mere nemmere eksempel. Det du så sagtens kan gøre, nu er du, man kan sige, i et 200 kalorier overskud, det er ligevægts er på 2800. Det du så kan gøre, det er, at du kan spise 2900 fra mandag til fredag, og så de kalorier, du har spist mindre, kan du så fordele på lørdag og søndag. Nu er der så i det her eksempel ikke så mange kalorier. Det er 250 kalorier hver dag, det er ikke sådan super meget. Men hvis du nu lå i måske et 400 kalorier overskud, og kun var i et 100 kalorier overskud i hverdagen, men så per dag havde 300 kalorier overskud, du kan spise ekstra i weekenden, så er det nogle flere kalorier, du kan spise i weekenden. Det eneste, du skal være sikker på, det er, at dit ugentlige kalorieindtag er det samme, om du spiser det samme hver dag, eller du spiser mere i weekenden. Det er også en meget nem måde at gøre på, eventuelt hvis man cutter og kommer til at spise for meget den ene dag, og så kan man måske de kommende dage spise et lille smule mindre, så man over måske 3 dage spiser i gennemsnit det mindre, man havde spist den dag, man spiste for meget. Jeg håber, I forstår, hvad jeg mener. Det nogle gange kan godt være lidt svært for mig at forklare, for jeg godt selv ved, hvordan det hele foregår, men når så man skal forklare det videre, kan det godt være lidt smule sværere. Men hvis eventuelt I vil have en forklaring, så skriv en kommentar, så skal jeg nok lige svare på jeres kommentar lidt mere detaljeret på skrift. Så, men ja, du kan sagtens spise mere i weekenden, så længe du holder det samme ugentlige kalorieindtag. Magnus Rønne stiller spørgsmålet, hvor meget vil du max veje i off-season? Til folk, der vil nu, jeg er i off-season lige nu, og den måde, jeg har sådan lidt valgt at gøre det på, det er, at jeg max vil veje ca. 80 kilo. Når jeg kommer op og vejer ca. 80 kilo, ikke en enkelt dag, for der er nogle dage, hvor jeg kommer op og vejer 80, fordi jeg har drukket sindssygt meget vand dagen eller aftenen før, og spist meget, meget tæt på at gå i seng, og så er min vægt bare for høj. Men når man kan sige, vægt kommer op og rammer 80 et par dage træk, så vælger jeg at tage 4-5 dage et underskud. Ikke noget voldsomt, ofte rigtig lav kulhydrat for at øge mit insulinfølsomhed, men bare for at holde den der form, og holde min fedtprocent en lille smule nede, og med held min water retention en lille smule nede også, så jeg kan få det bedre med mig selv, så jeg bare ligner en ballon, en helt blottet lille ballon. Så det er den måde, jeg gør det på lige nu. Op og veje ca. 80 kilo, 4-5 dage underskud,
der mister jeg nok noget, der ligner 1,5-2 kilo i væske. Bare for water retention, det går rigtig, rigtig hurtigt, synes jeg i hvert fald selv for min krop. Selvom jeg ikke drikker så meget, det er meget mærkeligt. Og så cirka, det ved jeg ikke, 500-600 gram. Så jeg er nok nede på noget, der ligner 77-77,5 kilo efter de 4-5 dage i et underskud. Efter det vælger jeg så bare at bulke op igen på sammen med en mængde kalorier. Og så gør jeg det igen og igen og igen. Så over tid kan man sige, at jeg har måske været i færre dage overskud, men min vægt vil bare holde sig det, som laver, og min fedtprocent vil holde sig det lavere. Samtidig vil det, min low carb dage nøje, så er det underskud hjælpe min, som sagt, insulinfølsomhed, og så ikke ofte, vil gøre, at jeg, den vægt, jeg så tager på, er mere muskel end fedt, jeg har opbygget. Så det er en meget smart måde at gøre det på, når man bulker og er i gang med både en lead bulk og en dirty bulk, at man skal passe på med ikke at være i et overskud for lang tid og ikke have kulhydrater, der ligger helt latterligt højt hver eneste dag over flere måneder. Da det ofte dagens insulinfølsomhed vil være så lav, at kroppen vil begynde at opbygge mere fedt, end den faktisk, ja, end du faktisk har brug for, og det vil sætte din muskelmasseopbyggelse, eller din hypertrofi, ned. Så have et par enkelte, måske en enkelt low carb dag, hver 14 dag eller sådan noget, vil være helt perfekt, og det vil hjælpe dig rigtig, rigtig meget på lang sigt. Søren_glad_98 stiller spørgsmålet. Hvordan startede du med at træne? Jeg har haft historien før, men jeg kan jo lige få den igen hurtigt. Jeg spillede fodbold, da jeg var ung. Ja, ung, det kan man godt sige. 4-11 år. Så da jeg blev 11, der lavede jeg sådan et mærkeligt vred og fik en skade i mit knæ. Det gjorde, jeg ikke rigtig kunne gøre noget på det tidspunkt. Der spillede rigtig, rigtig meget fodbold. Jeg løb også, og det kunne jeg ikke bagefter. Så jeg valgte bare at sige, fuck it. Jeg sidder bare og spiller PlayStation og spiser usund, fordi det var meget sjovere end at prøve at gå ud og lave noget, der gjorde sådan lidt ondt i knæet. Hvilket er absolut den værste idé, man kan få, når man har en skade. Men det var det, jeg gjorde, fordi jeg var sådan en lille ung fyr, som ikke havde så meget styr på, ja, sådan som skader. Så det gjorde jeg en 6-8 måneder og tog rigtig meget på i forhold til min vægt. Jeg har aldrig været super overvægtig, men jeg var overvægtig på det tidspunkt. Og så tænkte jeg, fordi jeg stadig havde den der lidt skinny boy ting, man kan sige, inde i hjernen, fordi jeg havde aldrig været tyk på det tidspunkt, at som jeg ikke havde lyst til at se ud. Så jeg begyndte at træne lidt derhjemme. Jeg begyndte at løbe en lille smule igen. Man kan sige, med 6-8 måneder, hvor man ikke laver noget overhovedet, skal det gå langsomt op, men min skade var væk. Heldigvis. Så jeg begyndte at løbe, jeg begyndte at lave noget styrketræning derhjemme. Lade nogle armbånd. Jeg købte sådan en pull-up stang, man kunne sætte ind i døren. Det var faktisk meget fedt. Jeg havde sådan en lille regel med, hver gang jeg gik ind i værelset, så skulle jeg lave 3 pull-ups. Ja, jeg ved ikke, om det er en god eller dårlig idé, men man kan se, at volumen bliver forholdsvis høj, når man laver sådan en 28 pull-ups om dagen. 3 af gangen fordelt på en hel dag. Det er en meget sjov måde at gøre det på, men i mit hoved var det en sindssyg måde at få en kæmpe ryg. Og så senere, der begyndte så også træning, og der var min motivation egentlig rigtig høj. Sådan rigtig, rigtig høj for at være så ung. Altså, jeg elskede at træne. Det var virkelig det, jeg så frem til hver eneste dag, og det var det, hele min dag bygger rundt omkring. Det gør den egentlig stort set også nu. Det er det meste, jeg bruger min tid på, men jeg startede på den måde, jeg var overvægtig. Ikke havde lyst til at se sådan ud. Begynder at træne, og nu er jeg her. Så tak for spørgsmålet. Emil, som duhus, stiller spørgsmålet. Hvad synes du om Logic? Jeg er kæmpe fan af Logic. Jeg er ikke en af de der, nu lyder måske lidt nederen, men jeg er ikke en af de der nye Logic-fans, der er sådan, åh, 1-800, så gammel sang, jeg er en OG-fan. Nej, overhovedet ikke. Jeg har været fan siden starten af 2013 af Logic, tilbage da han lavede sangen The Spotlight til en Faze Illcams. Faze er sådan en Call of Duty-klan, nok lidt mere Fortnite nu, men det var engang sådan en Call of Duty-klan, der lavede sick-ass trickshots og sådan noget. Som jeg så rigtig, rigtig meget dengang, jeg spillede rigtig meget Call of Duty, men Logic lavede en sang til deres Illcams. Han har altid været gode venner med Faze Temper og Faze Banks, så på den måde har de sådan haft et forhold, hvor han har lavet musik til nogle af deres videoer. Men der lavede han The Spotlight, en af mine klart absolut yndlingssange med Logic, til en af deres videoer. Og der så den video, der tænkte jeg, det der er en lidt ass fuck song. Det tænkte jeg ikke dengang, men den var vild. Og så gik jeg og hørte den, og så har jeg egentlig været fan siden. Det skal lige siges, min bror, han har været fan en lille smule efter mig, men den dreng, han er kæmpe fan. Han er så meget fan, at han kan, hvis du fortæller om en sang, så kan han fortælle dig for hvilket album den er fra, og hvilket sang i albumet det er. Det er sådan helt latterligt, hvor meget han ved om det.
kender næsten alle tekster, det er sindssygt. Så han er klart kæmpe fan, men jeg er også rigtig, rigtig stor fan af ham, og det har været i rigtig, rigtig lang tid. Så det tror jeg egentlig var sidste spørgsmål, vi kunne nå for den her gang. Jeg vil sige mange tak, fordi I gav os med. Hvis I nåede så langt i videoen, de her 10-11 minutter, så vil jeg sætte pris på en lille like og måske en kommentar med nogle andre spørgsmål, I vil have svar på, eller hvad I gerne vil se. Så hvis I er subscribed, må jeg også gerne gøre det. Så håber jeg, I har en rigtig dejlig dag. Mange tak, fordi I gav os med. Hi. Lean proof, now I'm bulletproof. Bulletproof, yeah. Yeah, yeah, but now I'm bulletproof.